Hej og velkommen tilbage til kanalen, og hvis du er ny, hej, velkommen til. Jeg håber, du bliver hængende, og glem ikke at trykke på abonner-knappen, fordi det er der rigtig god grund til. Her om ikke så lang tid, der kommer der en giveaway på min kanal, og den giveaway er dedikeret til alle mine dejlige subscribere her i Danmark, så ja, glem ikke at trykke på abonner-knappen, og så ser du noget meget snart herfra. Og før vi hopper ind i selve videoen, så vil jeg lige hurtigt forklare de her briller her, fordi jeg har normalt ikke briller på i mine videoer. Men jeg er simpelthen beramt af en øjenbetændelse, så ja, det gør, at jeg kan ikke gå med kontaktlinser, som jeg har på til dagligt. Så det er simpelthen de her briller her, I lige må leve med her næste stykke tid. Og ja, vil du være, det er ikke værre end, altså jeg kan ikke gå med øjenmakeup eller mascara, og det er sådan set det. Jeg kan godt arbejde rundt om øjnene, heldigvis, så jeg får det til at fungere på bedste vis. Men videre derfra, så har vi Goodie Box Unboxing, og det er selvfølgelig den box, jeg glæder mig til hver evig eneste måned. Goodie Box er et månedligt abonnement på 169 kroner, hvis du ikke ved det, og det kommer i sådan en fin lille kasse her, eller det vil sige, det er yderkassen, og den ser sådan her ud i den her måned. Har sådan meget sådan soft pink farve, og så Goodie Box Good Looking Feel Better. Så det lyder rigtig spændende, og så lige åbner op. Jeg har så små fingre. Og så ser den sådan her ud indeni, og som der stod udenpå, look good, feel better. Og den her ligger lige til side, fordi dem der har været her længe og har set mine videoer, ved jeg åbner ikke den før til sidst. Og den ser sådan her ud, og vi gør som vi plejer. Jeg holder den her, og så lige kan få den op. To sekunder. Det ser sådan her ud i den her måned. Jeg ved ikke, hvad der er i. Det kan I se. Det kan jeg ikke. Så jeg køber det første store ting her. Det her er en Nivea Daily Essential Sensitive Day Cream. Og jeg har rent faktisk prøvet Nivea før. Og jeg synes faktisk, det er et rimelig godt mærke. Det jeg godt kan lide ved den her, det er, at den er til tør hud. Og så er den også til rømme i huden. Jeg har begge ting. Så det glæder mig helt klart til at prøve af. Og så se, om jeg godt kan lide den. Og den næste ting, vi tager op, er den her. Og det her er en Max Factor Masterpiece Max High Volume and Definition Mascara. Jeg har prøvet den her før. Den har en meget sådan klassisk børste. Ikke noget, jeg sådan er helt vildt fan af, men den er okay. Så den er da glad for at have til min rejse eller et eller andet. Og den næste, vi tager ud, er den her. Det her er fra Vichy. Er en Fresh Cleansing Gel til meget sart hud. Og ja, altså jeg har ikke sart hud, så jeg ved ikke lige, hvor meget jeg får ud af den her, men jeg vil da prøve den af alligevel, og så se, om den er god, eller hvad den er. Jeg vil faktisk rigtig godt lige sætte dig lige i kassen her. Jeg vil faktisk rigtig godt lige tænke mig at se, hvordan den dufter. Den dufter frisk. Og det er en ting, jeg værdsætter i min hudplejeprodukter. Uden at tage det, hov, jeg kunne lige mærke et eller andet her på siden, den tager vi først. Det her er en L'Oreal Foundation Brush. Ja, jeg må indrømme, jeg får ikke sådan noget her brugt. Jeg er ikke så god til foundation brush'er. Det her er til gengæld rigtig godt til at bruge til contour, eller til at sætte sin puder under øjnene eller andet. Men den her, den kommer jeg simpelthen ikke til at bruge. Jeg bruger dem hovedsageligt faktisk til mine masker. Til de her lidt flydende masker og den her krukker eller andet, der bruger jeg faktisk alle mine foundation børster til. Men jeg er villig til at prøve den af, jeg synes simpelthen er bedre end de andre jeg har, men ja, jeg kommer nok ikke til at bruge den. Bare skal lige tænke mig at vide, hvordan den føles. Den er sådan meget, meget blød. Wow, den er blød. Den er blød, men ja, som sagt, jeg får den ikke brugt. Og så tror jeg faktisk lige nået til den sidste ting. Og ja, det var det sidste, jeg smed det der ned. Det her er Elisabeth Arden 8 Hours Skin Protecting Cream. Whoops. Den her er til gengæld rigtig god. Det her er perfekt, hvis du har tør hud, hvis du har nogle tør plamage, hvis du har tør læber, hvis du har tør hæle. Den kan bruges til alt. Vitterligt alt. Så den er rigtig, rigtig glad for at få. Det jeg dog ikke er sådan helt vildt fan af, det er, at den ikke er uden parfume.
Fordi der er jo nogen, der ikke kan tåle parfume. Så tager vi kortet her, fordi at det er det, jeg plejer at gøre hver gang. Og så tager vi lige den her først. Elisabeth Arden 8 Hour Cream. Står til 300 kroner. Så det er jo næsten det dobbelt af boksen, så det er jo fint nok. Mere dagcreme står til 80 kroner. Og næste vi har, det er den her Nivea Cleansing Gel. For 200 ml står den til 145, og den her på 15 ml. Og så har vi Max Factor Mascara her, og den står til 129 for 7,2 ml. Og det her, det er typisk, ikke? Og det her er på 5,3. Så man kan sige, det er lidt mere end en rejsestørrelse, men det er sådan en deluxe sample size, vil jeg nok kalde den. Og så er der Boston her, og det er lidt sjovt, at de har vist lidt forskellige billeder her, så der findes åbenbart flere forskellige. Jeg ved ikke, om vi alle sammen har fået den her, eller om de andre måske har fået nogle af de andre. Men der står vejledende pris er mellem 80 kroner til 120, og det her er selvfølgelig en fuld størrelse. Så ja, jeg kunne faktisk godt lige for sjovt tænke mig at prøve at regne sammen, hvor meget det egentlig bliver, fordi vi havde egentlig tænkt tit over, om det egentlig sådan er det værd, eller om det er sådan de 550 kroner, de siger, at man får hver måned, så jeg regner lige hurtigt sammen her. Og så tog jeg det sådan hurtigt, fordi nogle af dem er ikke fuld størrelse, men som mindre størrelse, så tog jeg sådan lidt på sådan hovedregning hurtigt. Men 575 kroner er boksens værdi i den her måned. Men ja, jeg må indrømme, jeg er overhovedet ikke blown away ligesom sidste måned, fordi sidste måneds boks var fantastisk. Så det er lidt som om, at det går lidt ned ad bakke igen. Det eneste, jeg faktisk sådan er vildt glad for, det er den her Elisabeth Arden creme. Og så synes jeg egentlig også, det er rart at have fået mere dagcreme. Men det er faktisk det. Jeg sådan synes, at det er værd. Resten, det er ikke sådan noget, hvor jeg tænker, wow, det var fantastisk. Så ja, det er lidt trist, fordi sidste måneds box var rigtig, rigtig god. Men ja, det var alt, hvad jeg havde for den her goodie box unboxing i den her måned. Og hvis du kunne lide den her video, så sørg lige for at give den et like, og glem ikke at abonnere dernede. Og så ses vi i min næste video.